Så kører der afsted. Den har lidt højt tyngdepunkt, har jeg lagt mærke til. Ja, det er lidt af en lastbil. Ja, det er lidt af en lastbil. Til gengæld er der en pålidelighed og en trækkraft, som vil noget. Jeg ved jo, at den kan både spille golf, såvel som bold. Jeg har sådan en, man kan se, den der firkantede anordning på den del af robotten, der vender bagud. Jeg ved ikke, om den kører fremad eller baglæns, hvad den gør. Og nu skal vi lige se det her, fordi det er lidt spændende, hvordan den klarer det her. Og så er det en tung robot jo. Så den her vippe, den vipper meget hurtigt. Pas på, fotografer. Det er det, vi ønsker, at vores egne biler jo også kan. Ja, helt klart. Jeg tror, det er fremtiden. Men som vi kan se på racerbanen senere, så skal konceptet måske udvikles lidt. Nu har den en golfbold, så skal den finde et hul. Ja, og vi har prøvet på at bruge kameraet i år, så det har vi kæmpet en del med. Vi har fået den til at skrue lidt ned for projektørerne, for problemet var, at den simpelthen blev blændet af de her projektører. Men jeg var lige over at holde øje med den. Ja, gør du det? Der er langt ned deroppe fra, hvis den kører galt. Ja, det er rigtigt. Det vil være synd. Så den mistet går ud fra, ikke? Den kan ikke tåle sådan en fald. Nej, det tror jeg ikke. Så spørgsmålet er, om den finder en kameralinse eller et hul. Men den spiller golf. Det er Tiger Woods. Så skal den have endnu en golfbold, fordi hvis der er et point, så vil I have det. Vi går efter det, vi kan, ja. Jeg kan sige, at i går fik I 16 point. Det er jo ret meget. Det er jo mere, end vi har set i dag. Ja, nu må vi se, hvor langt den når. Man skal aldrig give nogen garantier med sådan nogen. De har deres egen mening om tingene. Ja, det er mærkeligt, ikke? For den følger bare et program. Man kan da forstå, at vi andre kan blive forvirret en gang imellem. Endnu et point. Hver golfbold giver naturligvis et point. Og jeg kan sige, at det er vintergolfbolde, og det er simpelthen fordi, at en hvid golfbold vil være for svær at se. Så er der 13. Ja, her har vi før tabt nogle bolde og møtrikker. Ja, men den ser ikke ud, som om den tager skade af at få et par skruer løs i hvert fald. Det kommer an på, hvilke der går løs. Ja. Og så, nu skal vi så spille bold. Og så er spørgsmålet, kan man kende en blå bold fra en rød bold? Ja, det kan man godt, sådan lidt på samme måde som øjet gør, men kigger simpelthen på farvespektret i den. Den må, ja, du siger, at det vores øje gør, det er, at den måler lige farvespektret, og så får den et tal ud, og så siger den er blå. Ja, sådan noget af den stil. Og så for ikke den skal finde en lille blå prik, så holder man også øje med at finde der et tilstrækkeligt stort område, der hænger sammen. Jeg var lige over og kigger til den. Ja. Du skal kigge til den lille. Og holde afstand også. Kigge og være tæt på og være langt fra, og så videre. Er det ikke svært at programmere den der form for styring på hjulene? Altså, pas på, fotografer, for jeg ved her. Den tænker. Er det ikke sværere at programmere sådan en styring der, end at programmere noget, der bare styrer på forhjulet? Nej, det er faktisk ret nemt. Det giver nogle flere frihedsgrader. Sådan. Den valgte den rigtige bold, og den fangede den rigtige bold, og så skal den have bolden med i mål, men der er jo mange opgaver, den skal løse i mellemtiden. Har vi lige et uheld her. Ja, den skulle være god nok, men den ved det ikke. Det kan være, den lytter efter. Kom nu bare, kom bare. Det er okay, du kan godt gøre det. Du kan godt, kom nu. Må jeg? Ja, det må den gerne. Hvor sidder den sensor, som lægger mærke til det? Det er kameraet, der gør det. I kameraet, hvor sidder det? Det sidder ude foran lige under hånden. Derude foran. Under hånden? Ja. Den tager en masse billeder, og så ser den, om der er forskel på hvor rødt billedet er. Og så hvis der er stor forskel på de røde og dem uden blink, så ved den, at den blinker på den. Men vil det sige, at den sammenligner portene? Det gør den, ja. Eller den ser på den sidste. Og hvis den blinker, så ved den, at den kan køre igennem. Og så er der tidskørsel her, men der må man sige, er der noget, I ikke er til, så er det topfart. Det kan man også sige på karrosseriet. Ja, det er en lastbil, som sagt. Ja, en lastbil, men den klarer alligevel 2 point, for den holdt sig under 10 sekunder. Torsten, hvad er næste opgave? Skal den igennem tunnelen? Det skal den, ja. Så vi vil godt lige bede om lidt afstand over ved siden. Pas lige på derovre. Den skal bruge plads. Der var et kryds, så er man hjemme. Så er det jo spændende, om der dukker en lille arm op, der kan åbne døre, eller et ekstra hjul, eller en lille pind, eller... Nej, det hedder brute force.
Brute force, ja. Den amerikanske løsning. En større motor og mere kraft. Ja. Jeps. Døren er sparket ind. Eller ud. Og så går det stille og roligt igennem tunnelen. Ja, undtagen når man lige skal have døren op. Se, hvordan skal den skal ud igen, fordi den kan ikke komme forbi den dør, den har åbnet. Nej, så skulle vi den anden vej omkring, men så havde vi jo beskadet nogle publikummer. Så det var jo ikke gået så godt. Nej, for man må ikke være til fare for publikum her. Der var altså endnu 2 point for at komme ind og ud af tunnelen. Tilbage er der så pukkelpisten og vejarbejdet, og jeg synes, det ser ud som om, at den har valgt vejarbejdet og har valgt pukkelpisten fra, Nana. Ja, den gemmer vi til næste gang, fordi der er så overhængende fare for at hænge fast, at det vil være ærgerligt. Den er jo stor. Og her, I kan ikke slippe igennem den her lille genvej, som Wild Willy Nano kunne. Christine her skal udenom hele vejen. Den er for stor til det, ja, og vi må ikke flytte på kejlerne. Nå nej, det må I ikke. Nå nej, det er godt, du minder mig om det. Se, når den er ude over de der fliser, så er de meget mørke jo. Er det et problem for jer? Følger den stregen simpelthen under? Jamen, det er jo det samme som en streg for os, det der. Så I bruger bare fliserne som streg? Jamen, det er en rigtig god ting at rette ind efter. Så nu ved den igen. Der var lige en streg, og nu skal jeg hvad? Den tager hele vejen ud. Den skal tilbage og hente porten jo. Jamen, det kommer den også. Forhåbentlig. Jeg synes, den kører meget sikkert. Er I selv imponeret? Jamen, vi har jo været udsat for nogle gange, at den har kørt fuldstændig upålideligt, så vi lægger meget i, den skal være grundig. Og med grundighed tager den så endnu en port. Så mangler den kun at komme hjem og få skæld ud. Ja, det er ikke meget ved siden af. Efter at have været ude på oplevelser. Jeg har ikke overblik over, hvor mange point, der er blevet høstet her. Men det er ikke få. Christian Andersen, overdommeren her.